Det er det beviset for a og b i en eksponentiel funktion. Vi starter med at stille det op som en f af x er lige med b gange a opløftet i x, eller y er lige med b gange a opløftet i x. Vi går så videre til x1 og y1, hvor vi så propper det ind i stedet for her, så vi y1 her er lige med b gange a1, og så x1, fordi der står x1 her. Og det samme gør vi så med x2 og y2, hvor vi så sætter dem ind på deres pladser. Så går vi så ned for at reducere det her, hvor vi så fjerner b på begge sider, så vi så ender med at have y2 divideret med y1 er lige med a opløftet i x2 anden. Og a x vi ved begge to, det var dig. Ja, det er ikke det, man skal sige. Rigen, lad det være med at få styr på det. Det er ikke mig, lad nu være. Så kigger vi så på vores bevis for a, som er heroppe, hvor vi så siger x2 minus x1 rod y2 og y1, hvor vi så reducerer det, og vi så til sidst ender med at få vores bevis for a, som er skrevet hernede, som også ses heroppe i hjørnet. Og så har vi vores bevis for b, hvor vi starter her som sagt før, hvor vi siger y er lige med b gange a opløftet i x. Og så reducerer vi så, så siger vi så a på begge, fordi vi skal fjerne a. Og så ender det så med, at vi reducerer, og så får vi y divideret med ax er lige med b. Og så har vi nogle formler.